Det er over 70 år siden staten Israel blev oprettet. Men efter årtier med politiske forhandlinger, militære konfrontationer med palæstinenserne og tusinder af dræbte, så slår parterne stadig hinanden ihjel over, hvem der skal bo hvor. Senest er flere end 70 palæstinensere i det østlige Jerusalem blevet fjernet fra deres hjem, fordi deres huse skal overdrages til jødiske bosættere, der mener, at de har krav på bygningerne. Og det har blandt andet fået missiler til at regne ned over Israel og Gaza. Og for bedst at forstå, hvordan vi er endt her, så skal vi tilbage til, hvor det hele begyndte. I århundredet hørte det, der nu er kendt som Israel, til det osmanniske imperie. Men efter 1. verdenskrig deles store dele af det smuldrede imperie mellem de sejrende allierede. Frankrig får Syrien og Libanon, og England får Irak, Transjordanien og Palæstina som mandatområder. I begyndelsen af 1900-tallet bor der hovedsageligt muslimer, men også kristne og jødiske mindretal i det daværende Palæstina. Samtidig vokser der rundt om i Europa en sionistisk bevægelse frem, der mener, at jødedommen ikke bare er en religion, men også en nationalitet. Og de lobbyer for en selvstændig jødisk stat, ideelt i Palæstina. I 1917 gør den britiske regering det så klart, at de er med på ideen om at oprette et sted for jøderne. I et brev fra den britiske udenrigsminister Arthur Balfour står der, at den britiske regering ser med velvilje på oprettelsen af et hjem for det jødiske folk i Palæstina. Men der står også, at der ikke må gøres noget, som skader Palæstinas ikke-jødiske samfunds civile og religiøse rettigheder. Men selvom der er velvilje fra britterne, så får den sionistiske bevægelse ikke løftet om en stat. Men der begynder at opstå spændinger i det daværende Palæstina. For op igennem 20'erne, 30'erne og 40'erne vokser den arabiske nationalisme, og samtidig stiger indvandringen af jøder til mandatet Palæstina. Og især efter holocaust under 2. verdenskrig. Bevæbnede palæstinensiske grupper og bevæbnede grupper af jødiske indvandrere begynder at kæmpe om, hvorvidt de jødiske indvandrere har ret til at være i landet, og om der skal oprettes en jødisk stat i Palæstina. Det bliver en lidt for stor mundfuld for britterne, og de overlader det til FN at finde en løsning på de her spændinger. I 1947 vedtager FN's generalforsamling en delingsplan for det daværende Palæstina. Det her kort viser FN's forslag til en tostatsløsning. Cirka 40% af landområdet skulle være en palæstinensisk stat, og godt 50% skulle være en jødisk stat. Jerusalem og Bethlehem-området, der rummer steder hellige for henholdsvis muslimer, kristne og jøder, kommer under international kontrol. Den sionistiske bevægelse accepterede principielt delingsforslaget, mens de arabiske ledere afviste den. Men året efter sker der så noget, der ændrer det hele. Den 14. maj 1948, i samme øjeblik som det britiske mandat ophører, udråber jøderne i overensstemmelse med FN's plan deres egen stat, nemlig Israel. Dagen efter bliver Israel angrebet af 5 arabiske lande. De bliver invaderet af Egypten, Jordan, Syrien, Libanon og Irak. Israel vinder krigen i 1949 og overtager mere land end den oprindelige FN-plan og sender 100.000 af palæstinensiske arabere på flugt. Under fredsforhandlingerne mellem parterne bliver der optegnet en våbenhvilegrænse i grønt blik, kaldet for The Green Line. Den grønne linje adskiller Israel fra de arabiske nabostater. Vestbredden erobres af Transjordanien og hele området får efterfølgende navnet Jordan. Og Gazastriben kommer under egyptisk administration. Den grønne linje er dog bare en linje, der markerer våbenhvilen. Det er ikke en egentlig grænse, som de arabiske lande og de arabiske palæstinensere anerkender. Og de anerkender heller ikke staten Israel. De følgende år eskalerer spændingerne mellem de arabiske lande og israelerne. Og det kulminerer i juni 1967 i Seksdageskrigen, hvor de israelske tropper sætter ind i Gazastriben, Sinai-halvøen, der hører til Egypten, Vestbredden med Øst-Jerusalem og Golanhøjderne ved Syrien. Og efter krigen gør Israel hele Jerusalem til deres hovedstad. Israel regerer nu over det folk, de har kæmpet mod i årevis. Spændingerne fortsætter internt i landet, men de følgende årtier bliver både Jordan og Egypten enige med Israel om en fredsaftale. Og som en del af fredsforhandlingerne får Egypten også Sinai-halvøen tilbage. Grænserne til Syrien med Golanhøjderne og til dele af Libanon forbliver omstridte. Så fra at være en konflikt i hele regionen, så bliver det hovedsageligt fokuseret til en intern konflikt mellem israelerne og palæstinenserne. Israelerne har en regering, men det er anderledes med palæstinenserne.
Den palæstinensiske befrielsesfront, også kaldet PLO, bliver oprettet i 1960'erne. Den får ikke omverdens anerkendelse som repræsentant for palæstinenserne, men kæmper for en palæstinensisk stat. PLO's mål er helt at afvikle staten Israel og etablere deres eget land i hele det gamle Palæstina, hvilket resulterer i en intens konflikt mellem PLO og staten Israel. I slutningen af 60'erne flytter en række israelere ud på Vestbredden og i Gazastriben, hvor der kun bor palæstinensere. Nogle flytter af religiøse årsager, mens andre mener, at Vestbredden er israelsk land, som de vandt i krigen. Og så er der dem, der flytter, fordi der er billige huse. Gennem årene bygger bosætterne hele samfund, og de tvinger palæstinenserne til at flytte fra deres hjem. FN's Sikkerhedsråd fordømmer bosættelserne i en resolution i 1979, hvor der står, at bosættelserne er ulovlige og at de er en trussel mod målet om at opnå fred i Mellemøsten. FN har flere gange siden understreget, at bosættelserne er imod folkeretten, men den israelske regering er ikke enig. I begyndelsen har bosættelserne været uden den israelske regerings samtykke, men som tiden er gået, har den israelske regering støttet bosættelserne, og det kan ses på det stigende antal af israelere, der bor på Vestbredden. Ser man på kortet, kan man se, hvordan de israelske bosættelser fletter sig ind imellem de palæstinensiske byer. Bosættelserne er enormt kontroversielle, fordi de ifølge kritikere gør en egentlig tostatsløsning mere og mere umulig. En tostatsløsning, som for eksempel USA og Danmark er for. Og det har skabt gentagende konfrontationer mellem israelere og palæstinensere. I 1987 gør palæstinenserne oprør mod den fortsatte israelske besættelse af Gaza og Vestbredden. Det bliver kendt som intifadaen eller oprøret, og det var i næsten 3 år med hårde kampe mod Israel. Men i 93 indgår lederen af PLO og Israels premierminister efter mødet i Camp David, ledet af USA's præsident Bill Clinton, en principaftale. PLO anerkender staten Israels ret til at eksistere, og PLO bliver anerkendt som det palæstinensiske folks legitime repræsentant. Den besatte Vestbred opdeles i 3 zoner. I zone A får PLO fuld selvstyre. Zone B kan palæstinenserne regere i, men den er under Israels militære kontrol. Mens zone C, som er langt den største zone, er under fuld israelsk kontrol. Aftalen skulle blive det første skridt mod en permanent fredsaftale, hvor israelerne skulle trække sig fra de palæstinensiske områder. Men det sker bare ikke. Benjamin Netanyahu her kommer med partiet Likud til magten i 1996, og herefter sættes der tryk på bosættelserne igen. I Gazastriben organiserer der sig i 1987 en gruppe palæstinensere, der mener, at PLO er blevet for blødsøden over for Israel. Gruppen kalder sig Hamas, og de overtager PLO's oprindelige kamp om at bekæmpe staten Israel, hvilket de gør blandt andet med selvmordsbomber mod israelske civile. Hamas forsøger at sabotere fredsprocessen, og da fredsforhandlingerne mellem PLO og Israel mislykkedes under et møde med Bill Clinton, så bryder den anden intifada ud i år 2000. Israelerne bruger massiv magtanvendelse, mens Hamas var igen med angreb mod civile, og de er siden kommet på både USA og EU's liste over terrororganisationer. Alle de her hændelser får både israelere og palæstinensere til at tvivle på, om fred overhovedet er muligt. Fra israelsk side manifesterer det sig i en mur, der opføres langs den grønne linje mellem Israel og Vestbredden. Samtidig rydder israelerne deres bosættelser i Gaza og forstærker sin grænse til Gazastriben. Israelerne har også indført en række strenge restriktioner på import af varer til Gaza, og det er samtidig meget svært for befolkningen at forlade området for senere at komme tilbage. Den israelske regering ser muren langs Vestbredden som en beskyttelse mod terrorister. Og det er den kulisse, at der gang på gang siden midt-nullerne har været konfrontationer mellem israelerne og palæstinenserne. Volden begået mod palæstinensere af israelske bosættere er ifølge FN stigende. Meget af det er mod palæstinensiske ejendomme, men prikkerne her viser palæstinensere, der er døde i forbindelse med bosættelser. Ofte resulterer relativt små konflikter som retssagen med boligerne i Øst-Jerusalem i, at Hamas og Israel sender raketter ind over modstanderens territorium, som vi har set i de seneste uger. Begge sider har såret og dræbt modstandere og samtidig selv tabt utrolig mange liv gennem årene. Men det er palæstinenserne, der har mistet flest liv. Efter en kort våbenhvile er angrebene mellem Israel og Palæstina nu igen begyndt. Og det er umuligt at se, hvor og om det nogensinde ender.
Hvis du gerne vil holde dig opdateret på verden omkring dig, så husk at abonnere på vores kanal, for vi laver mange flere videoer som denne her. Tak fordi du så med.